op af Camilla Rangdahl. Eller et uddrag af stykket. Hvad hedder I? Vi skal bare sige navn. Stine. Og Rikke. Nej. Og vi spiller Lea og Liva. Yes. Skal vi også sige, hvad det handler om? Nej. Okay. Så vi går bare i gang. I passer bare med. Perfekt. Lea? Lea? Hvad laver du her? Jeg vidste ikke, du var herinde. Hej. Jeg var på den der bar i går. Jeg tror, jeg så Kasper. Hvad fanden han hedder? Det ved jeg ikke. Nå, hvad det var. Har du skåret den fine kjole? Hvorfor spiser du ikke noget? Har du anoreksi eller hvad? Jeg forstår altså ikke, hvordan du kan uden. Det er dagens vigtigste måltid. Her, tag med yoghurt, det ligger ikke så tungt. Hvorfor er du så træt hele tiden? Du kan begynde at løbe med mig. Det bliver man altså også bedre af. Du har ikke syg, vel? Nej, men du kan sagtens leve et helt normalt liv. Du kan også sagtens have sex, hvis du bruger kondom. Så smitter du ikke nogen. Nej, helt ærligt. Du kan også sagtens få børn, eventuelt med kunstig befrugtning. Så besmitter du ikke din mand. Jeg har ikke nogen mand. Nej, men det får du da. Har du en pointe? Altså, det sidder på immunforsvaret. Så hvis du drikker mindre, spiser sundere, motionerer, ikke ryger og tager din medicin, gør du det, så kan du altså sagtens leve et helt normalt liv. Prøv at høre, jeg har faktisk min egen læge, og jeg har læst den pamflet, som du så fint citerer fra. Jeg prøver bare, og jeg har altså ikke læst nogen pamflet. Jeg er faktisk uddannet læge og har arbejdet med præcis den sygdom i 2 år i Mozambique. Så derfor er det... Hvornår har du sidst virkelig elsket nogen? Hvad mener du med elsket nogen? Kom on, du ved, hvad jeg mener. Hvornår har du sidst prøvet med nogen? Nej, helt ærligt. Så må du have sex bare en gang imellem. Jo, men det er ikke så lige til. Hvorfor kan du ikke bare sige det, altså? Du skal altid være så pinlig omkring sex. Der er ikke noget, der er pinligt for mig. Det er bare... Nå, det er derfor. Hvad? Ikke noget. Hvad? Det er bare, hvis du ikke kan sige det, så betyder det som regel, at du er rigtig vild med ham. Så hvem var det? Er det en af dine fancy lægekolleger? Hvor han nære? Ej, hold så op. I Mozambique? Ej, hvor sejt, mand! Stop! Jamen, er det ikke rigtigt? Hvad? Jo, jeg mødte en mand i Mozambique, som surprise var nære. Eller en sort mand. Og ja, jeg mødte ham i den her by, jeg boede i Tete, og han var også læge. Og han var en meget pæn mand. Ja. Ja. Og så blev vi kærester. Hvad? Hvordan? Hvornår? Hvad? Vi mødtes på en bar. Han var venner med en af mine kollegaer, Thomas. Han satte sig ved vores bord, ja, og så snakkede vi om Danmark, og om Afrika og Mozambique. Og så tog de andre hjem, og vi blev og snakkede. Og da vi så skulle hjem, fulgte han mig ned til mit telt. Og så inviterede jeg mine folk. Sådan, mand. Er det så rigtigt, hvad man siger om nære? Nej, det ved jeg ikke. Jeg har også kun været sammen med en mere. Okay, jeg prøver igen. Havde han en stor pik? Og nu kæft! Du ved ikke en skid om os eller om kærlighed. Og desuden så rager det ikke dig, hvordan min kæreste så ud. Nå. Godt nytår, der er jeg også. Skål. Tak. Vi fejrer mit jubilæum. For hvad? Okay, Tale, er du klar?
flygte fra det. Uanset hvor godt jeg gemmer mig, eller hvor hurtigt jeg løber, så vil det altså være her, inde i mig. Gang på gang vil det ramme mig og slå mig, indtil jeg til sidst ikke kan bevæge mig længere. Det er blevet mig. Giv mig det glas. Nej, det var da en meget god tale, ikke? Jeg øvede mig at gå på den der bar. Jeg kan stadig ikke huske, hvad den hedder. Så hvornår har HIV sat sig på hukommelsen? I det mindste har jeg overlevet et år. Det er da altid noget, ikke? De fandens læger, jeg fandt mig aldrig give mig nogle konkrete svar. Jeg vil bare gerne vide, hvornår jeg dør, altså. Det ved jeg ikke noget om. Jeg er heller ikke din læge. Hvornår slutter det her? Jeg har ingen grund til at være her. Du kan det mindste stadig få børn. Kaffe latte børn. Med ham den skide nære. Stop! Han døde, okay? Er du så tilfreds? Jeg går og har det nøjagtigt lige så dårligt som dig. Men du er jo pisse ligeglad. Du ser dig overhovedet ikke for, hvordan andre har det. Du spørger aldrig. Ikke i et år har du spurgt. Han døde. I det mindste blev du ikke droppet. Kasper gik fra mig. Men I så det egentlig ud til at have det meget godt med hinanden. Nu se, jeg kom over det nu. Det er også så lang tid siden. Det hjælper ikke at snakke om det. Han var også en idiot. Hvad? Han var en idiot. Hvor har du fået HIV henne? Hey, Tak som byder. Hvad er de her? Er det mine? Er det til mig? fuck. Hvorfor tager du de her? Er du syg? Jeg er ikke syg. Jamen Lea, jeg er ikke syg. Kan du ikke bare sige, hvad det er, altså? Det er ikke noget, jeg er ikke syg. Prøv nu at høre. De her er jo ikke bare Panodiler, vel? Hvorfor tager du de her alligevel? Jeg tror, jeg kender de her piller. Det er HIV. Det ved jeg udmærket godt, jeg har sagt. Nej. Jeg har HIV. Hvad? Hvorfor har du ikke sagt det? Du skal altid være så fandens stærk. Hvorfor kan du ikke bare droppe facaden og være svag en gang imellem? Men jeg er ikke svag. Nej, men du har HIV. Okay, prøv at høre. Det er ikke verdens undergang, okay? Se på mig med lidt humor og alkohol, så skal det nok gå alt sammen. Men fortæl mig om det. Hvordan fik du det? Hvem gav dig det? Var det ham næren? Nej, det var ikke ham. Jeg blev smittet via mit arbejde. Nå. Men hvorfor spørger du overhovedet? Du er jo pisse ligeglad alligevel. Hvad snakker du om? Ja, da jeg landede, var du allerede fuld, da I hentede mig i lufthavnen. Når sidste nytårsaften. Du kan da være ligeglad med, hvordan jeg fejrer min nytårsaften med min kæreste. Ja, men problemet var, at du ikke lagde mærke til, at jeg havde det af helvedes til. Af helvedes til. Ja, du spurgte jo ikke. Det strålede jo ud af mig. Bare, jeg kan jo ikke vide, hvad du tænker, og du siger jo for helvede aldrig noget. Nej, men jeg har boet i et land i 2 år, hvor 138 ud af 1000 børn dør, før de er fyldt 5. Og så var han også død. Og jeg havde fået HIV. Jeg tror faktisk, det var ret tydeligt at se på mig, at jeg havde det af helvedes til den aften. Det var jo derfor, det skete. Det var fordi, han var den eneste, der spurgte, og var den eneste, der så mig. Det var derfor. Hvem snakker du om? Det var slet ikke meningen, at det skulle ske. Det var slet ikke meningen, at jeg skulle give ham det, eller dig, eller... Hvem fuck snakker du om? Kasper. Kasper! Vent lige. Har du været sammen med Kasper? Undskyld. Har du været sammen med Kasper? Undskyld. Svar mig! Jamen, det var kun fordi, at du var så pisse fuld. Og jeg var virkelig ked af det, og han var den eneste, der spurgte ind til Mozambique og til ham, og... Vent lige. Så du har været sammen med min kæreste, mens du havde HIV og givet ham det, og så har han givet mig det? Hvor er du fucking klam, din møgluder! Du har givet mig HIV! Lad mig nu forklare. Du skal ikke røre mig. Fuck, jeg fatter intet. Jamen, han udnyttede mig, og han udnyttede dig. Han var en idiot. Jeg skal ud og rejse og brække mig. Lad nu være med at gå. Ram mig!